Hej venner. Vi kender alle sammen Spidey, ikke? Spidey og hans fantastiske venner beskytter nabolaget mod skurke og redder dagen. Og takket være hans unikke superkræfter og evner, bliver han nogle gange slet ikke opdaget, så han kan overraske skurkene. Hør! Det er Spidey-alarmen. Og det betyder, at Spidey har brug for vores hjælp. Vil du hjælpe os med at finde ham? Husk, at Spidey har en rød og blå superdragt på. Og vi har kun begrænset tid til at finde ham, ellers undslipper skurkene måske. Okay, skru op for din Spidey-sans, og lad os finde Spidey. Lad os starte med at kigge efter ledetråde. Det ser ud til, at Spidey er ude i gaderne på jagt efter en skurk, der har røvet en bank. Kan du se fodsporene? Hvor er Spidey? Kan du se noget? I denne gade er der mange steder, hvor han kan gemme sig. Nej, det er helt sikkert ikke Spidey. Måske gemmer han sig et sted højt oppe, så han kan snige sig ind på skurken og overraske ham. Ved du, hvor han kan være? Nemlig! Han gemte sig i træet. Sikke en chok, den skurk må have fået. Og nu har Spidey fået de stjålne penge tilbage. Godt gået, team. Hvad siger du til, at vi lige prøver at teste vores evner igen? Det leder til, at en ny skurk er brudt ind på museet for at stjæle en supersten fra Wakanda. Spidey er helt sikkert tæt på at fange tyven. Men hvor er Spidey? For at overraske skurken, må han have gemt sig rigtig, rigtig godt. Vær opmærksom på, at museet har en masse søjler og kroge, hvor han kan gemme sig. Men jeg er sikker på, at vi kan finde ham. Husk, at ud over Spidey, så kan der være andre helte, der gemmer sig rundt omkring. Så vær sikker på, at du finder den rigtige. Ja, jeg tror, at vi har fundet ham. Åh nej, det er ikke Spidey. Den dragt er ikke rød og blå, vel? Det er Black Panther. Men bare rolig, Spidey må være i nærheden. Aha, der er han. Det var hurtigt. Sikke en god Spidey-sans, du har. Spidey og Black Panther har løst sagen sammen og fanget skurken. Sikke et godt team. Lad os snuppe en sidste mission. Vent lige lidt. Det ser ud til, at nogen besøger biblioteket med rigtig slemme hensigter. Og at dømme ud fra latteren, så er det en skurk. Det ser ud til, at han vil have fat i et mystisk, magisk sværd. Pas på, Team Spidey. Lad os se, om vi kan spotte, hvor Spidey gemmer sig denne gang. Hold nu godt øje. Hey, hvad var det? Skurken har fået fat i sværet. Denne gang skal Spidey gemme sig rigtig godt, hvis han skal overraske ham. Lad os se, om det er skurken. Det er i hvert fald ikke Spidey. Hold øje. Måske gemmer han sig bag noget. Vent lige lidt. Hvem er det der? Det ligner Spidey, men nej. Det er hans ven, Ghost Spider. Hun er altid kampklar. Men Spidey? Måske gemmer han sig bag de rustninger. Eller måske... Aha! Spidey har gemt sig bag et skjold. Sikke en god idé. Gudske tak og lov. Det var lige i tide. Skurken var der undsluppet. Men det lykkedes for os at fange dem alle. Vil du se, hvordan vi gjorde? Lad os se. I den første test fandt vi Spidey, der gemte sig i et træ, for at overraske skurken oppefra og få de stjålne penge igen. Så fandt vi Spidey på museet, hvor han gemte sig bag en søjle for at hjælpe Black Panther med at fange skurken. Og sidst, men ikke mindst, så narrede Spidey skurken ved at gemme sig bag et skjold. Sikke et fantastisk team! I har jo den vildeste Spidey-sans. Mange tak, fordi I hjalp Spidey med at redde dagen. Kom så, Spidey-team! Abonner for at se flere videoer. Og gå ikke glip af dine yndlingsserier på Disney Junior.